Her er en lille video omkring RSA-kryptering og hvordan man skal forstå pointerne i det. Ja, vi har først starten, hvor vi vælger to tal. Vi har valgt det er to primtal, og dem kalder vi P og Q for styr på dem. Her vælger vi så tilfældigvis 107 og 53, og så finder vi vores n-værdi, som er de to tal gange sammen, og så kan vi så se her, at vi får 5.671. Og meget vigtigt for det er, at det skal være primtal, og et primtal det er et tal, hvor ingen andre tal end tallet selv og 1 går op i. Og ja, det får vi så, de her to primtal får vi så brug for, når vi skal finde Eulers funktion til n, eller funktion af n. Og i sidste slide, der så vi her, at vi har en n-værdi, som er de to tal gange sammen. Eulers funktion, det er så bare på samme måde de to tal gange sammen, men der trækker man bare en fra de to primtal først. Og så bliver vores tal i det her tilfælde så bare 5.512. Så finder vi vores e-værdi, og den skal være indbyrdes primisk, det vil sige, at den skal have med den forhenværende værdi i Eulers funktion her. Og det betyder så, at den skal have en højst fælles divisor på 1. Så det er også omkring ental, primtal her, undskyld. Og der vælger vi så også 35 her. Ja, og så er det, at vi har og skal finde den dekrypteringsnøgle, som vores medpart skal have for at forstå vores koder. Og det er så 2 gange Eulers funktion, som vi har fundet her, plus 1, og så deler vi med e, og så får vi her nøglen til 305. Så skal man have omskrevet sådan klartekst til tal, og til det har vi bare valgt den her tabel, men man kan vælge mange andre, hvor der også indgår tegn, og du kan sådan set teorien bytte om på det, og gøre lige hvad du vil, bare den anden part, som du vil kommunikere med, også har den samme tabel. Så vi har valgt at bruge teksten her via kode til at kode, som vores klartekst, og så har vi så konverteret den til tal hernede, og så får vi en. Som vi kan se, så kan vi så se, hvis vi skal oversætte vi, så kan vi se, v det er 22, så vi skriver 22, og i det er nummer 9, så skal vi skrive 09. Herefter så er der også lige et mellemrum, det tager vi som 00. Ja. I det her tilfælde der har vi så også valgt at dele bogstaverne op i 2 af gangen, hvor man sagtens kan lave flere for at gøre det endnu mere besværligt. Ja, så skal vi så til at kryptere vores tekst, og så det førhenværende vi her, 2209, det er så vores m her, og så opløfter vi det i e, som var vores 35, og det tager vi som modulus til n, som var de to primtal gange sammen, som var 5.671. Og det gør vi så med alle hele vores klartekst, og så får vi hele den her tekst her. Og det er den så vi sender videre. Og så er det, at vi skal prøve at dekryptere den. Ja, og måden vi gør det på, det er jo så bare at bruge den her, hvor vi tager den krypterede tekst opløftet i vores dekrypteringsnøgle, og så tager vi modulus igen til vores to primtal gange sammen. Og hernede der har vi så et eksempel på, hvor du kan se her, at resultatet bliver 2209, fordi det er vi igen. Og der har vi så indsat de her 4838, som vi regnede det til i det her slide. Og det samme har vi så gjort for det hele, og så får vi ved at opløfte den krypterede tekst i D, som så var fundet ved vores formel til 315, får vi så hele vores krypterede tekst til klartekst i tal igen. Og så bruger man så igen den samme tabel, som man brugte til at konvertere klarteksten til tal, til at konvertere tallene til klartekst. Så er vi sådan set fremme ved vores destination.